Hej, jeg er en fagin, som hedder, ja, det hedder jeg. Hvad hedder jeg? Felix eller sådan noget? Skal jeg sgu ikke huske. Der står ikke, noget der. Men der står heller ikke, jeg er ikke noget spil, så jeg kalder bare det for, det er ikke spil. Sådan der. Ja, glem det. Det hedder ikke Steam, det hedder Drik Vin. Nej, jeg ved ikke. Hvad er det? Hvad er det, pappe? Nå, men i dag der skal vi, hvad fuck skal vi? Ja, det er faktisk rigtig, what? Elsker du blandt tilslik? Det gør du nok ikke efter at have. Hvad fuck er det? Mange fravælger de færdigblandede kostposer til fordel for at blande deres eget. Så de kun får en pose med favoritslik. I slikbutikker og for fanden mand. Okay. I slikbutikker og supermarkeder står stativerne med de små kasser med salt, surt, sødt og chokolade og frister os. Specielt også op til juletiden, hvor der er tradition for bunen noget slikskål. Hvad fuck? Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Nå, det er også lige meget. Men blandt selv slik kan vise sig at blive lidt af en sur fornøjelse hen over julen. Det advarer tv.com Nord. Det er bare glemt. TV2. Altså i Norge. Om tilbage i 2014. Man risikerer at få ondt i maven, og ikke fordi man har spist for meget. Og ikke sådan du fik fingrene. Sådan holder du fingrene fra slikskålen. Tarmbakterier okay, kan overleve i dag. Mange tænker nok, at så længe man bruger skier til at øse slik. Og den der skal mig. Ja, og så er det nok til at holde bakterier fra hænderne ud af guffet. Men det norske med tilsynet advarer om, at skierne ikke nok er til at bekæmpe bakterier. Normalt er det en lille risiko for madforgiftning. Hver banane spiser slik. Men når det kommer til blandt selv slik, stiger den risiko markant. Ja, altså højt. For hvis folks hænder kommer i kontakt med slik, så er det risiko for, at der overføres tarmbakterier til slikket. Disse bakterier kan efterfølgende overleve. Så de er ved at dø, og så tager man dem, og så overlever de. God lavet. Der vil ikke udvikle sig i flere dage. Det er bakterier, som kommer fra folks tarm. Det er sgu klamt, det der. Nu kan jeg ikke lige slik mere. Hvor fanden er vi det? Og disse bakterier eller virer klistrer sig til slikket. De vokser ikke, men bliver liggende på boksen i dagvis. Det er utrolig vigtigt at prøve skier til forhold til madsikkerhed. Forklaret specialinspektør Erik Vald i metil TV2 nu tilbage i 2014.
Okay. Der var så. Nødder. Nej, det er ikke. Nå, men det men det er ikke altid at sker nok, forklarer Ekvald. Det skal ikke altid så meget til, at børn stikker sine hænder ned i en sygekasse. Bakterierne spreder sig til folk. Det var efterfølgende slikke. Okay. Dette vil kunne give mave- og tarminfektioner. Typisk med opkast og diarré, advarer Ekvald. Det der vaske skide ligesom. Nope. Jeg kan valgt rydder til butikker til at slikke lidt. Så det mindste bliver ikke kan gå i det. Går det i det? Okay. De kan løfte det op fra gulvet. Så de mindste børn ikke får fingrene i det. Så det ligger på gulvet. Okay. Derudover kan være opmærksomme på at have skeer og gerne have personale på stedet. Nå, ja okay. Han finder dem. Nej, han finder dem. Jeg går dem. De kan hæve det op fra gulvet. Op! Er det så, man staver til op? Det er derfor, jeg får så mange fejl i transporten. Fra gulvet, så så de mindste unger ikke får tak i det. Okay. Tillæg kan de passe på have sker og kjerne. Fuck, det er udsproget. Personale til stedet. Sejr. Det sejrer han nemlig. Eller siger valg. Til sidst og røde Ekvald. Og til butikken til fjerneslag. Ja, pinligt. Hvis I ser, at folk har haft hænderne i det, eller på en anden måde har opført sig hygienisk og slikket. Det var så det der med, elsker du blandt selv slik? Okay. Nå, men det var sukker. Hvorfor? Hvorfor, mand? Afslør. Okay, den afslører meget af mine venner. Okay, nå, men det var fandme det, jeg havde til jer YouTube. Og det var lidt. Okay.